bor. Ja, han. Ja, kan du ikke det? Du bare... Ja, du er fuld, ja. Fuld, ja. Fuld, ja. Ja, hvad? Hold svært kæde. Ja, du er bare spildt smart, du er. Nå. Nå, har du ikke mere at sige, hva'? Svagpisser, svagpisser, svagpisser. Svagpisser, svagpisser. Skal vi blive gammel, eller hvad? Hold svag låget. Ja, bank dig hovedet ned på bordet. Du kan ikke skide. Ej, hør du fatter ikke mere. Hold flot. Ja, du er så smart. Ja, du kan ikke være ude i kælden. Ja, du er så smart.